What is your name? My name is Christian. Super. Hvad, skal vi se, om vi kan finde det der, om haren har været der, eller hvad? Ja. Så må vi jo rundt og lede. Du skal hjælpe. Nej, jeg skal da ikke hjælpe. Ja. Nej, jeg står og styrer kameraet her. Så skal du hjælpe at finde den. Så skal jeg også have lagt noget. Ja. Hvis jeg finder det, så spiser jeg det. Og Camilla. Vi går rundt over ved hende. Vi går over ved Arne. Ups. Kom nu herover i stedet, for jeg tror ikke, den har lagt over ved Arne. Jamen det er her ved juletræet. Kan du se et? Kom nu herover, Christian og Peter. Vi kan gå hele vejen rundt her. Den vej rundt. Aftalen er, at jeg finder den så meget fint. Camilla har også fundet en. Jeg skal først hjælpe Peter. Jeg fandt min først. Nej, det var mig. Vi fandt på samme tid, tror jeg. Så finder vi Peter. Peter, så mangler vi bare den sidste. Jeg synes Peter. Hej Peter. Jeg tror ikke, han kan komme helt ned. Nej, Peter. Så går du længere ned. Peter, må vi hjælpe dig? Ja. Det er godt, så vi har tid. Ja, det var et år, der Der var nogen, der var før dig. Skynd dig at gå med. Peter, gå med, Christian. Peter! Hvor er den? Derinde. Jeg er god til det her. Ej! Det var min lejeskuder! Ja, så har jeg alle sammen fundet en. Så skal I ind og skrive navn på dem, ikke? Ha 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 ha.